Jeg kunne forsøge at forsvare mig, men det ændrer ingenting. Og jeg siger til dig, min ven, at jeg går rundt og siger til dem igen, hvis det bare var mig. Jeg kunne forsøge at forklare mig, men det nytter ikke spor. Derfor tror jeg bare, at jeg vil spare dig alle disse ord. Jeg er ikke voldskog, ingen sender. Jeg er ikke fyrtog, ingen sender. Det er utrolig lang tid, Jonas. Før det tog op, tog du sig.